også se med denne gang, og nu bliver jeg nødt til at være forældre og sige, nu tager jeg den altså fra dig, for nu må du altså ikke spille mere, nu skal vi se snuden. Vil du ikke se snuden sammen med mig? Og han møder Rita, hvilket er lidt underligt, fordi Rita, det var der også en figur, der hed i en anden tegnefilm med et andet fabeldyr.